Tú eres vera con la papaya. Hej alle sammen. Hej alle Hannas fans. Ej, det er nok lige de følger. Vi har en... Hvad er din Instagram? Nej, ikke noget på finde ud af det. Nej. Okay, følg Henry Devancier. Vi siger Henry Devancier. Og I kan finde os inde på hendes profil. Vil I ikke please følge os? Okay. Og Hanna sige Pipa991 med P-I-P-A. Ligesom Pippi. Här kommer Pippi Långstrump, tjolahopp, tjolahej, tjolahopp. Jeg synes, vi er meget gode til at vlogge. Og så vil vi gerne lige lave et hår. Høn har lige fået denne nye smarte sag, og denne her Til er julegave. Men Hannas fans, gider I ikke please? Vi elsker jer. Please følg os, vi vil føde jeres børn. Ja, alle sammen. Ej, de skal også have et navn. Ja. Ja. Nej, fans, vi skal have et navn. Vi skal være the Hucklebees. Nej, ligesom The Believers, bare ikke Believers. Hvad er vores navn sammenlagt? Hvor Ingrid er det? Ja. Ej, Vi skal have et fannavn. Hvorfor er det kun mig, der er med i videoen? Ensom! Kommenter lige, skriv lige en hvad vil I gerne hedde? Hvad vil I hedde? Skriv en PB til os. Og så skal vi nok lige udvælge det bedste navn. Ej shit, vi laver en blog lige nu. Men det kan I ikke. Men det er bare man ikke. Technology. Nå, I liker bare. Og stjerner og fyr den af. subscriber. Sig ja. Okay, det var så lige en lille teaser for, hvad I kommer til at se på den her Vide på vlog. daglig basis. Er det ikke fedt? Så hvis I kunne lide videoen, ja, og hvis I har lyst til at se mere, Så kommenter I bare, liker, fyr den af. Nu hvor de andre er gode, ikke, så følg lige mig. Og ja, jeg vil bare lige husk lige, livet er hårdt. men tænk på det!